Så vil jeg gerne byde velkommen til det store hesteshow her på det 53. 20. dyrskue eller fælles dyrskue her i Aabenraa. Jeg håber, vi får en spændende time her sammen, eller godt time, til at se forskellige måder, hvor man kan bruge hesten. Det er vores tema i år, at hesten ikke kun kan bruges til at ride dressur og springning. Og ind nede fra den anden side grænsen, der har vi inviteret Yogi Lasse, en islænderhest, her til at komme til Aabenraa og vise os, hvor meget sjov man kan have bare med én hest. Så jeg håber, at Yogi Lasse den vil komme ind, og det er Angelika, der rider den. Hun er selv uddannet hest, og hun arbejder her i Aabenraa som fysioterapeut. Det er en islænder, hun rider på, og hendes dragt, det er en ridedragt fra England fra 1800-tallet. Og jeg tror så småt, vi kan begynde at gå i gang, eller hvordan ser det ud? Velkommen til, Yogi Lasse. Skal vi gå i gang? Nej, siger han. Der er et eller andet galt. Hvad skal vi gøre, Lasse? Er det godt, hvad vi nu? Nej, jeg tror, I skal klappe af ham. Prøv at se, om man kan klappe, hvad han så siger. Hvad siger vi så, Lasse? Er det godt? Ja, hvor han gjort så med flot. Tak skal du have, Lasse. Kan vi så gå videre? Nej. Skal vi have mere klappen? Kan I ikke klappe af ham? Kom nu! Klap af ham! Ja! Se, så blev han der mere glad. Eva! Okay, så hvad jeg skal gå herhen? Jamen det gør jeg så. Ingen problem. Så stiller jeg mig lige her og sætter ben. Og sætter ben på, så tæppet ikke løber væk. Lasse han går nu, det hedder pas. Som islænder, den har ikke kun 3 gangarter, den har 5. Det er mega svært det. Se, Lasse han vil ansættes ved dronning Margrethe til at rulle tæpper ud næste gang hun skal ud og gøre noget. Det var dog fantastisk. Kan vi ikke give Lasse en hånd, når han ruller tæpper ud, så jeg kan gå på? Det var helt fantastisk. Jeg tror, dronning Margrethe godt vil have ham ansat. Så det er bare om at komme hjem og øve, så kan man også få sin hest støjt til dronningen som tæppeudruller. Det var flot. Tak, Lasse. Nu kan jeg gå fint herover til det her podie. Jamen, jeg fukker. Tak skal vi have. Og Yogi, det er som sagt en islænder. Han er vokset op i en hestegruppe, som man kan kalde det, en flok på flere. Og så har han gået indtil han er 5 år, og så har... Du er da vist ikke sådan lige helt sød, hva'? Du putter mig af katten her, eller pølsen. Du dog... Det må vist være en, der lader sig der. Nå, du skulle bare vinke til mig. Ej, hvad er du dygtig. Skal jeg have den? Tak, så tager jeg den. Tak skal du have. Det var rigtig flot. Jeg tror, vi kan have det rigtig, rigtig godt. Jeg har en håndfuld til ham. Kan vi klappe af ham? Det var godt. Ja, du er dygtig. Dem, der har heste, de ved, at det der får man altså ikke bare lige en hest til. Det gør den ikke. Og jeg tror, det er det næste, han skal. Der vil han godt have lidt musik. Det, han laver nu, det er tyndt. Det vil sige, at han hele tiden har et ben på jorden. Og rytteren sidder fuldstændig roligt op. Hun kan der have et glas øl med, om det skulle være.
Så går Lasse spansk frit. I må gerne klappe, så løfter han benene endnu højere. Og Lasse kommer som sagt syd for grænsen, men han er ofte her i Danmark, og han er født her i Danmark. Hvor man kan lege ham til nytår til at føre nytår ind. Ja, se, giv ham en klap. Jeg tror ikke, det er mange af dem, der har udstillet her i år, der overhovedet kommer ved siden af de balloner der. Fantastisk. Giv Lasse en hånd. Så hjælpes de ad, så det ikke tager for lang tid. Det synes jeg er en rigtig god idé. Jeg tror ikke, I skal prøve det der hjemme med jeres egne heste. Giv ham